Kim Jong-un. Han den nye mand. Kim Jong-un. Går over din forstand. Han tager rundt i landet, ser på mange ting. Hesse grise kører for en hjørning. Kim Jong-un. Han styrer landet hårdt. Kim Jong-un. Han gør det på akkord. Prioriterer rigtigt planøkonomi. Bygger store flotte ting, som vi godt kan lide. Kim Jong-un. En rigtig superstar. Kim Jong-un. Langt federe end sin far. Han er vores nye leder. Verden frygter ham. Han er pissefarlig. Sjovere end fra ham. Kim Jong-un. Han er meget klog. Kim Jong-un. Han taler alle sprog. Mangler du lidt pensum, som du kan citere? Henvis til vores leder. Behøver ikke mere. Kim Jong, Kim Jong, Kim Jong. Hurra for un. Kim Jong-un. Han er en prægtig kok. Kim Jong-un. Han kan tricks med wok, når han går i køkkenet for at gøre sin ting. Regner det med stjerner. Michelin. Kim Jong-un. Skide pissefin. Kim Jong-un. Han elsker dejlig vin. Han kan lide at hamre sammen med os at. Gode gamle Chavez og Ahmadinejad. Kim Jong-un. Han ligner en model. Kim Jong-un. Går ikke på bordel. Alle damer vender sig, når han går forbi. Gud er smuk og dejlig. Konfetti.